Emma, I vandt som bekendt 4-1 over Gandrup Skole sidste gang. Tror I, det gentager sig i dag? Altså, det håber vi bestemt. Vi vil i hvert fald gøre vores bedste, for det gør. Ja. Har I mødt den her Klokkerholm Skole før? Nej, jeg tror faktisk, i hvert fald når jeg spillede, så har vi ikke mødt dem. Nej. Har du nogen kendskab til holdet? Nej, ikke jeg sådan lige ved. Nej. Hvorfor tror du så lige, det er jer, der går videre i dag? Fordi at vi bare spillede godt sidste gang, og spillede vores spil, som vi gør det. Ja, okay. Rigtig god kamp. Tak. Du bliver.